I dag skal vi tale om kirke. Det er et emne, der er cirka lige så bredt, som hvis jeg havde foreslået, at vi skulle tale om kirke, eh, kultur eller politik eller kunst. Og øh, fordi nok kan man godt sige noget generelt om kirkebygninger, måske. Men kirke, så det er lidt en anden størrelse. For hvad vil det overhovedet sige at være kirke? Det har været et af teologiens allerstørste spørgsmål lige så længe, som der har været kirke. Ja, lige siden den allerførste pinse. Og derfor har jeg heller ikke tænkt mig at besvare spørgsmålet i den her forelæsning. Men jeg har tænkt mig at udfordre vores forståelse af begrebet ved at byde inden for en kirke, som holder til på en bar, og hvor øl og pizza er en fast bestanddel af gudstjenesten. Men vi begynder et lidt andet sted. Jeg er netop hjemvendt fra et længere studieophold i Boston. Og her besluttede jeg mig for at gøre det, som er meget amerikansk, nemlig at gå på church shopping. Det vil sige shoppe efter den kirke, som jeg helst vil være i. USA bliver ofte betegnet som mulighedernes land. Og alt andet lige, så må man i hvert fald konstatere, at der er mere på hylderne. Det gælder også kirker. I den bydel, hvor jeg boede, der var der en gade, hvor der inden for 100 meter lå fem forskellige kirker. Og det gjorde mig temmelig nysgerrig på, hvad de her fem forskellige kirker så havde at byde på. Og derfor så bestemte jeg mig for hver eneste søndag at gå i en ny kirke, for at få et indtryk af gudstjeneste og menighedsliv i den bydel, jeg var i. Og lad det være sagt med det samme, at hvis jeg havde været placeret et andet sted end i Boston, jeg så havde mine observationer ganske givet var nogle helt andre. New England, som Boston befinder sig i, er kendt for at være ret europæisk, og Boston er temmelig frisindet. Og det har selvfølgelig også indvirkning på, hvad for nogle kirker man kan finde. Havde jeg for eksempel placeret mig i sydstaterne i USA, jeg så havde det ganske givet været noget mere konservativ teologi, jeg var stødt på. Men det, der i hvert fald var kendetegnende for de cirka 15 kirker, som jeg nåede at fejre gudstjeneste sammen med, det var i mødekommenhed. Man blev budt velkommen i døren. Man fik en gudstjeneste for så man havde en chance for at følge med, selvom man var ganske ny. Og så fik man en lille kort, man kunne udfylde, hvis man havde lyst til at blive kontaktet af kirken bagefter. De gjorde også meget ud af, at man var klar over, hvad for nogle aktiviteter de havde, så der var også en, en bagside, hvor der stod alt, hvad den her kirke nu kunne tilbyde. Og så kunne man jo så tage det eller lade være, og hvis man ikke brydde sig om det, så kunne man jo bare gå lidt længere ned ad gaden. Kort sagt, så blev man budt velkommen, og man blev endda budt velkommen til noget bestemt. Det kan virke temmelig forbrugerorienteret, og det er det egentlig også i en vis udstrækning. I hvert fald så gjorde de her kirker meget ud af at være synlige. Det gjorde de ved at have mere eller mindre øh, opfindsomme plakater foran deres kirker, ved at have banner og ved en dag at reklamere på metrostationerne. Her er der nogle eksempler på det. Men min erfaring var faktisk, at uanset hvor meget reklame en kirke havde gjort inden jeg trådte inden for kirkedøren, ja, så skete der noget andet i det øjeblik, jeg kom ind. Her blev man budt velkommen til et fællesskab. Der var ikke længere flotte slogans eller lækre layouts på deres reklamer. Man blev inviteret til et fællesskab. Det fællesskab det kunne så til temmelig forskelligt ud. Det kunne være mere eller mindre inkluderende. Det kunne være mere eller mindre tiltalende, rent subjektivt vurderet. Det kunne være mere eller mindre forpligtende. Men det fællesskab, det var det. Og det var et bestemt fællesskab. Det var et religiøst fællesskab. Der blev slet ikke lagt skjul på det. Et religiøst fællesskab forstået i den måde, at man blev inviteret til i fællesskab at lytte til og leve af og ved evangeliet. Lytte til og leve af og ved evangeliet, det kan være ret store ord, når man tænker det i en almindelig lokal dansk folkekirke sammenhæng. Det kan også være store ord, når man er et helt almindeligt folkekirkemedlem, som måske kun går brug af kirken, når, man, når der er særlige lejligheder. Men her, der var det altså religiøst. Til det er der to ting at sige. For det første at retorikken i USA er ganske enkelt en anden særligt når det handler om det der med Gud. De tager ganske enkelt større ord i deres mund helt generelt end vi gør her. For det andet så er det religiøse landskab i USA, det er også markant forskelligt fra det danske. Her i Danmark, der er der cirka 80% af den danske befolkning, som er medlem af samme kirke. Øh, nemlig den evangelisk lutherske, altså den, vi kalder folkekirken. Det er en temmelig unik situation, og man ser det faktisk ikke ret mange andre steder i verden. I USA, ja, der er det kirkelige landskab også præget af kristendom, men det findes simpelthen i så mange forskellige afarter, at man slet ikke har fornemmelsen af det der med en moderkirke. Det findes ganske enkelt ikke. Menighederne i USA, de kan derfor på ret mange måder egentlig sammenlignes med det, vi kalder valgmenigheder hjemme i Danmark. Af flere grunde. For det første, fordi de er tilvalgt af de enkelte medlemmer. Selvfølgelig med den vane eller tvang, der kan være i at tilhøre den samme kirke som ens forældre, men de er i hvert fald tilvalgt på lidt en anden måde end det at være født eller døbt ind i folkekirken som spæd. For det andet så er de ikke bestemt ud fra en sovnestruktur, ligesom de er her i Danmark. Kirkerne er ganske enkelt placeret der, hvor folk lige synes, hvilket også vidner om den her vej med fem kirker inden for 100 meter. For det tredje så er samtlige menigheder, de er finansieret direkte af medlemmerne selv. Der findes altså ikke kirkeskat i USA. Og når man forsøger at tale med amerikanere om kirkeskat, så synes langt de fleste, at det lyder meget mærkeligt. Men ud over de her strukturelle træk, ja så var et af de sådan markante kendetegn ved de her menigheder, det var at de havde stor fokus på at udføre socialt arbejde i det lokale område, de nogle gange var placeret i. Og man skal altså heller ikke være ret længe i det her såkaldte mulighedernes land, før man bliver meget glad for, at man bor i Danmark, bor i et velfærdssamfund. For nøden, ja, den er altså til at få øje på i USA. For bare at nævne et eksempel, så er hjemløshed et kæmpe problem. Og når man bor i en nation, hvor staten ikke gør noget ved det, ja, så løfter kirkerne, de lokale kirker, ret konkrete opgaver for de her mennesker. I Danmark, der taler vi meget om, at staten har overtaget opgaver som traditionelt set egentlig var kirkens. Og at det derfor kan være en lille bitte smule svært at være kirke i Danmark. Men hvis USA er alternativet, så ved jeg godt hvad jeg vil vælge. Men altså, inden at vi skal til kirken som holder til på en bar, så skal vi lige kaste et blik på to trends, som den er udtryk for. Den første trend, det er det at der er flere kirker i USA, der øh, identificerer sig selv som open and affirming. Det kan bedst oversættes som åben og bekræftende, eller åben og anerkendende. Men åben og anerkendende i forhold til hvad, må man jo spørge. Som regel betyder det, at kirken betragter sig selv som gay-friendly, eller altså åben for homoseksuelle. Men det kan også være meget bredere, nemlig at den er åben for alle, uanset køn, alder, seksualitet, race eller religiøs overbevisning. Det er altså ikke alle steder i USA, at det her er tilfældet. Og det er derfor, at det er blevet en meget markant identitetsmarkør i forhold til at tage afstand for de mere konservative grene, som der også dominerer amerikansk kirkeliv. Den anden trend, det er en, jeg har valgt at kalde Church for the Wounded, eller Kirke for de sårede, og nogen vil endda gå så langt som til at sige Kirke for de traumatiserede. Det dækker over, at der er flere menigheder flere kirker, der opstår udelukkende for at skabe en ny form for kirke, for dem, som er, har haft meget dårlige erfaringer med mere etablerede kirkeformer. Det kan være dårlige erfaringer i form af diskrimination på grund af køn eller seksualitet, og det kan også være øh, ubehagelige oplevelser med meget aggressiv mission. Derfor så forsøger man at lave menigheder, hvor øh, det er nok bare kommer som man er. Og på den fine fasong, så er vi kommet frem til. Kirken på Barn, Boston Pop Church. Her er der nemlig gjort temmelig meget ud af at virke meget lidt som en etableret kirkeform. Den etablerede kirkeform, som de fleste af den her lille menigheds medlemmer har meget uheldige erfaringer med. Gudstjenesten den afholdes ikke søndag formiddag, men derimod lørdag eftermiddag kl. 17. Der er ikke nogen præst. Der er en form for ordstyre, men ikke nogen præst. Det traditionelle kirkerum, ja, det er jo så som sagt skiftet ud med en bar. Endda baglokalet er en bar, men salundørene ind til den øvrige bar og de øvrige gæster, ja, det står fuldstændig åbent, også under gudstjenesten. Deltagerne, de sidder i lædersofaer rundt om et bord, som er dækket med brød og vin til nadver. Der er en lille indsamlingsboks, der er lys, der er du, og så det her. Det er gudstjenesteprogrammet, som er stillet i en plastikfolder, som mest af alt kommer til at minde om barns drinksmenu. Uh, Oglet, ja, det er skiftet ud med en gademusikant med en gitar. Og kirketjeneren, ja, det er bare en for menigheden, som sørger for, at alle har et sted at sidde, og at alle har det glas, de gerne vil have. Indsamlingen i den her lille indsamlingsboks, som pudsigt nok egentlig minder mest alt om en meget traditionel kirke. Men indsamlingen, den annonceres altså ikke i den her kirke. Men den foregår helt af sig selv, og naturligvis ganske frivilligt. Og de penge, der kommer ind, Ja, de går til at betale gademusikanten, som rent faktisk har brug for det, og så går det til forskellige velgørende formål, som menigheden beslutter sig for i fællesskab og støtte. Og når scenen så på den måde er sat, så lader det bare give kirken lov til selv at præsentere sig. Welcome to the pub church. We are a church in a pub, and the spirit is with us. In this place, feel free to move about, help yourself to food and drink, and express yourself openly. We come together with diversity of thoughts, stories, talents, hopes and hurt, and all we bring is welcome. We pray that in coming together with all our differences and with spirit, we participate in a new divine reality. This is sacred space. Det her det er velkomsten, som lyder til hver eneste gudstjeneste, selv når der ikke engang er nye deltagere. Og tonen bliver altså slået an fra starten. Det her det er et rummeligt miljø, hvor man kan komme præcis som man er, og hvor man bliver inviteret til at deltage i den udstrækning, man har lyst til. Der er ikke nogen krav, der er kun invitationer. Så hævdes det også, at det her det er et helligt rum. Ikke helligt, fordi det ligesom kirker øh, er bygget til at være et gudshus, men fordi den her menighed simpelthen tror på, at man kan bekræfte den iboende hellighed ved et hvert rum, bare ved at forsamle sig for at guds og det kan altså lyde en lille bitte smule mærkeligt, at man ikke har behov for at hente hverken hellighed eller højtidlighed fra et traditionelt kirkerum. Men der vil den her kirke sige, jamen Gud er til stede, og Gud som i øvrigt bliver meget politisk korrekt omtalt, både som han og hun. Men Gud er til stede bare ved det, at vi forsamler os for at fejre Guds tjeneste. Og grunden til, at det netop blev en bar, ja, det var, at det var der at grundlæggerne til den her kirke bare følte sig bedst tilpas. Selvom at det alt sammen kan lyde meget utraditionelt, så er der i selve gudstjenesten mange traditionelle elementer. Der er indgangsbønd, der er bibellæsning, der er prædiken, der er nadver, der er velsignelse. Men der er ikke ret mange af de elementer, der minder særlig meget om det, vi kan finde, for eksempel i folkekirken. Nadvoren for eksempel, ja, den indtages af deltagernes egne medbragte shotglas. Prædiken, det er en dialog, som foregår ved, at der bliver læst fra Bibelen. Så er der en lille bitte smule stillhed til eftertanke, og så bliver der lagt op til diskussion af tekstens temaer. Og så gives ordet frit. Og her gør der altså en dyd ud af, at man kan tale eller tige, som man har lyst. Dem, der taler, kan sige præcis, hvad de vil. Der er ikke noget dogmatik-politi, der bestemmer, hvorvidt det er en rigtig eller forkert læsning. Og der er heller ikke bare en, der har taletiden. Kort sagt, så bliver det i ordets væsentligste forstand til en samtale. Og den her samtale, den skulle gerne bringe evangeliet ind i deltagernes hverdagsliv. For hverdagsliv, det er vigtigt for den her menighed. Og det illustrerer sig også ved, at de har et særligt gudstjenestepunkt, der hedder Telling Our Story. Det er her, hvor man sådan ligesom kan tjekke øh, ind og høre, hvad folk ligesom har bedrevet siden sidst, hvordan de har det. Og det er altså med til at skabe en intimitet deltagerne imellem, og det er også med til at skabe en kontinuitet. Fordi man behøver aldrig at starte forfra, når man skal fortælle sin historie. Der vil altid være nogen, der har hørt, hvad man sagde sidste gang. Så det gudstjeneste element øh, lyder ret besnærende. Men det fungerer selvfølgelig bedst, fordi der aldrig er, altså, der er mellem 15, 5 og 15 deltagere til de her gudstjenester, og som regel kun 7-8 stykker. I et kirkerum med 50 deltagere eller flere, der vil det sandsynligvis fungere temmelig dårligt. Men ud fra den her kirkes øh, intention om at skabe et rum, hvor man bliver hørt, set og anerkendt, ja, der virker det faktisk. Det sidste gudstjenesteelement, jeg vil nævne, det er menighedens såkaldte fredshilsen. I flere kirker, der foregår det ved, at man på et givet tidspunkt i løbet af en gudstjeneste, går rundt og giver hinanden hånd og ønsker hinanden guds fred. Men i Boston Pop Church, ja, der lyder de sidste to linjer af en længere hilsen, som følger. Fake not friends, we can arrive as we are. Cheers, here's to sacred space in a bar. Herunder der rejser Gud, øh, gudstjeneste-deltagerne sig op i bedste barstil og skåler med hinanden. Ja, yeah. Så nu hvor vi altså har fået en idé om, hvad den her pop church så er for en størrelse, så bliver man nok nødt til at gå tilbage til forelæsningens indledning, hvor jeg påstod, at vi skulle tale om kirke. For er det her egentlig kirke? Altså kan man ikke bare sige, at det er en flok mennesker, der mødes på en bar, drikker øl og taler om Gud? Jeg mener, der er ikke nogen præst rummet er mildtalt tvivlsomt, og der er meget, meget få deltagere. Så hvad er det, der får den her gruppe til at mene, at det, de laver, at det er kirke? Hvad er det, der får dem til at mene, at det, de mødes om hver lørdag, at det er gudstjeneste? Altså det åbenlyste er jo, at for os, som synes, at det måske er en lille smule tvivlsomt, hvorvidt det her det er kirke, det er at kigge på kirkebygningen. Valget af en bar, Ja, det kan virke tiltalende på nogen, men det kan i hvert fald også virke provokerende på andre. Og selvom at Boston Pop Church vil hæve det, at det kan et almindeligt kirkerum også, ja, så kommer man i hvert fald ikke udenom, at det, den sådan inkluderende øh, invitation, som de forsøger at lave, at den har sine begrænsninger, fordi man vælger en bar. En bar er et dårligt sted for de fleste børn, og det er et endnu dårligere sted for personer med et alkoholmisbrug. Dertil så vil kirken sandsynligvis svare, at de ikke har forsøgt at ekskludere nogen med deres valg af en bar, og at folk selvfølgelig er velkomne, men at de bare har forsøgt at skabe et sted for folk, som der ikke rigtig er plads til i de mere etablerede kirker. Men valget af barn, ja det virker også usædvanligt, fordi kirken og barn traditionelt set har stået i et modsætningsforhold. Og det illustreres egentlig meget godt med det gamle ordsprog om, at det er bedre at sidde på kronen og tænke på kirken end omvendt. Så måske er det egentlig ikke så meget det, at der er nogen, der fejrer gudstjeneste på en bar. Det vil nogen sikkert synes er en sjov event, øh, ligesom når der er en præst her i Danmark, der inviterer til gud- og fadbamser. Han gør det i et forsøg på at være præst for alle i sovnet, og derfor laver han samtalearrangementer på bodegaen, og han inviterer alle til øh, pinsefrokost efter pinsegudstjenesten, og så ved øh, at og frokost. Så det er nok ikke så meget det, at man fejrer gudstjeneste på en bar, men det er det, at det er det eneste, de mødes om. De har ikke andre kirkelige aktiviteter. De mødes hver lørdag til den her såkaldte gudstjeneste på en bar. Og så en dag uden præst. I sidste ende så kommer det selvfølgelig an på, hvad for et kirkeberedt man overhovedet har. Og det kunne man holde mange forelæsninger om. Men hvis vi nu går tilbage til de tidligste menigheder, altså dem, som udgjorde den allertidligste kristne kirke i det første århundrede efter vores tidsregning, ja, så forsamledes de ganske få mennesker hjemme hos hinanden, uden præst, med bøn, nadver og forkyndelse, som de samlende elementer. Og ud fra sådan et kirkebegreb, ja, så må man konstatere, at Boston Pop Church er lige så meget kirke som alt muligt andet. Jeg ved det ikke. Vurdere det selv. Under alle omstændigheder, så, så, mener jeg, at alternative kirkeformer, som for eksempel Boston Pop Church, stiller meget forfriskende spørgsmål til, hvad kirke kan være. Og den samtale, synes jeg, vi skal sørge for at holde i gang.